Eller klar. Skal vi så også have den? Først. Move a dream. Hangover Ja. Dream. Så har jeg bare det spørgsmål. Ja, der skal sukkes. Guys, dreams, people. Spil Hangover. Det spiller Jets. Husk lige Dream People at forsøge dem. AT2, kom ind og forstærket. Skal jeg have det ned? Combat Race, yes. Jeg er ude af dream. Spawn. Down. Jeg har det spil. Spil Hangover. Spiller Jets. Prøver ikke tage ham endnu. Jeg har lige en base black. Jeg tager mig. Spil Hangover. Ja, til Jeg er mad nu. Du har det spil som jo. du kan til spell, sådan du. Vi var også med. Jeg tager den næste det spil. Vi kommer til at gå ind i sidste fase nu her. That's up, guys. Tag ham. Det er Spil Hangover.
Giv den alt det. Vi behøver ikke dræbe dem tentakler der. Nej, fuck den taklerne. Sådan, så snart jeg kan. Spell. Skal holde med, hvis I får blades, guys. Ja, der er blades igen. Bare for trukket dem ud af gruppen. Sum, du har næste. Ja. Personal Hangover spell bag også ham. med. Og så regner ved det. Hangover Matt. Nok mig. Gør et liv. Har vi et combat rush? Nej. Move er mad. Hvem er det, Så er som det må bare til nu, soltank? Jet til soltank. 5 sekunder, så er jeg ude. Ja, Zoom er controlled. Fuck ham op. Nej! Ja, tak. Fedt! Well done. Fucking 2 liv. Shield VIP, I guess. Fucking godt lavet, guys. Det havde jeg ikke lige... Nej. Det havde jeg ikke Lost i lige starten af planen, I guess. Lost i starten er altid planen, åbenbart. Muligt det var Grund til close, at prøve men at være vi gjorde smart omkring det. Ah, så var der lige ahead of the curve. det. Så kan vi endelig join de der puck groups så normal. Ej, der mener jeg, at man skal have Mythic Achievement. Er det rigtigt? 870 også, husk det. Guys, det var fucking smukt, det der. Your triumph restores the dream and safeguards your world. The allies and saviors will never win. But this road at least Oh my god, guld. Wow. Yeah. Yay! A new relic! Nice. Good job, drenge. Jeg synes sgu lige, vi fortjener et nyt quote her. Oh no. Skal vi have et guild screenshot til vores non-existent website? Ej, jeg er da stolt af, guys. Det må jeg indrømme. What the shit move? What is that crap? Jeg tror faktisk, det var Shakespeare, der sagde det. Well, Taylor Swift også sagt, and that's all that matters. Og alle de andre not so important people. Det er bare en joke, jeg skulle ikke mene, at... Det var Shakespeare, der siger det. Kenneth, da vi spillede Burning og sådan noget, der plejede bosserne ikke at være meget større, når man kunne tage billeder af dem og sådan noget den stil. Det her, det virker rimelig sørgeligt at tage et billede af dem, som man ligger der. It's like, Kat. really fucking sad. Heller ikke pænt nærmest. Ja, men han har i hvert fald været noget Weight Watchers. Det kan Det mener jeg med David. Han har været tilbage i Pandora og hentet noget gear, kan jeg se. Er du klar, vi kan nok om? Ja, han er undergeared. Okay. Explains. Fake it. Ikke så god til det der, man lader op til billeder, hva'? Kenneth, hvor meget har du lige hårdt på det ad der? Hvad? Hvor meget har du hårdt på det ad der? Jeg har så meget, der kliver. Hvad er så raid over, eller hvad? Der er ikke rigtig mere at lave. Jo, vi kan tage en normal. Hvad snakker du om? Men I har Guys, vi har- 3 raid-dage, og I har glædet det på første dag. Nej, Caps Trial er jo først om 2 uger, det havde jeg glemt. Well, shit. Men vi har 12 minutter, vi kan godt klare normal på 12 minutter, guys. Sagtens. En god halv time. Eller som Jeff foreslår, vi kan begynde Mythic med 11 mand. It's not gonna be horrible. Hvad sætter vi i normal til søndag så, eller? Det skal sgu. vi blive nødt til. Og så alle Ja, raid det er tirsdag, try. ikke? Holy shit, det er ugens første raid dag, det her. Guys, what the hell? I'm sorry, I think.